På figur 91 sker der en hydrolyse, det vil sige en vandspaltning, som foretages af enzymer kaldet hydrolaser. De opdeles i tre. Der er proteaserne, som spalter proteiner, amylaser, som spalter kulhydrater, og lipaser, som spalter fedtsyrer. På figuren er afbildet 2 aminosyrer, hvis peptidbinding, der brydes ved dannelse af et enzymsubstratkompleks mellem dette og det proteinspaltende enzym protease. Samtidig spaltes et vandmolekyle, hvis H og OH-gruppe sættes på det, der kaldes enzymproduktkomplekset, hvor produkterne er 2 adskilte aminosyrer. Og den her peptidbinding, den brydes altid mellem en carboxylgruppe og en aminogruppe. Og det er altså H-gruppen, der sættes på aminogruppen, og OH-gruppen, der sættes på syregruppen. Herefter er enzymet klar til at indgå i en ny hydrolyseproces. Og den her proces er altså det modsatte af opbygningen af peptidkæder.